se nu der, ja. Men hvad det hedder, det har jo altid været et mål at lave tingene mindre, fordi at filmfolk vil jo rigtig gerne kunne skjule de her mikrofoner lidt mere. Og før 60'erne har jo været en rigtig, rigtig sindssygt god, og der er det stadigvæk, og den fortsætter, film- og ENG-mikrofon. Og instrumentmikrofon, den kan jo bruges til alt. Men nu har de simpelthen formået, de lavede jo her for nylig en core preamp, kalder de den, som er meget mere støjsvag end de tidligere, og har et højere SPL end de andre har haft. Men nu har de simpelthen formået at gøre det endnu mindre, og den hedder jo 60, den her serie, i stedet for 40-serien, fordi de siger, at den er 60% mindre end 40-60'erne er, for eksempel. Så 60-60'erne er... Jamen, jeg ved ikke, om I kan se den. Kan man, hvad kamera skal vi vælge her? Vi kan tænde op på topkameraet, bare vi sådan her. Sådan der. Kan du se den? Nej, jeg skulle sige, ja, men du har et billede derovre, er den ikke? Ja. Den er ekstrem lille, og lyder helt absurd godt. Og det fede er, at den er enormt robust. Den har et kevlarkabel og med nogle gode aflastninger på. Fordi det er også altid det, når folk begynder at rive og hive i de her ting, så går de i stykker. Ja, det er sådan hvert år, man skal skifte. Ja, så skifter man noget, og de får hævet stikken af og alt muligt. Ja. Men du sagde også noget om beskyttelseskappen. Ja, beskyttelseskappen også. Den har lidt om. Ja, fordi før i tiden var det jo sådan en plastikkappe, eller det er du stadig på 40-60'erne, som når du så har sat en pels eller et eller andet på den, så får du hævet selve plastikgitteret af deroppe. Ikke? Men her har de lavet, det er et PVD-behandlet metalhus, der sidder på den, med deres fede logo oppe i toppen. Men den har simpelthen, du kan godt tage den af, men den sidder med en kliklås, så den sidder faktisk rigtig, rigtig godt fast. Du ved, at du viser en video lige om lidt med den, hvor man faktisk kan se det her. Det er en kuglemikrofon. Fås i 40, eller i 60-60, fås også i 60-61, som er dæmpet 10 dB, hvis det er, man har brug for et højere SPL. Og er selvfølgelig også som bøjlemikrofon, hvor det også er en PVD-behandlet metalbøjle, der sidder på den. Og så med den lækre kapsel herude i spidsen. Ikke? Den hedder 66. Den hedder 66, ligesom i gamle dage havde man 40-66. Det har man også stadigvæk, men nu har du så en 60. Og nu kommer spørgsmålet 66. fra den kvikke, at den så 66%? Ja, sådan så 66%. Det er de forreste 60, du skal gå efter. Nå, okay, det er 66%. Eller 66% dyrere. Ja, det er ikke så meget galt. Nej, det er den så heldigvis ikke. Men der er også en ret fed bøjle til, som de gamle, som den helt gamle, den var meget stiv. Det er stadigvæk, den kan du stadigvæk få. Og man kunne godt genere lidt, når du sad med den i længere tid. Så kom de med den bløde Define-bøjle, som er enormt behagelig på, men den kan godt være svær for folk, hvis de selv skal montere den og få den på. Der er den her bare det helt, helt rigtige kompromis, fordi den er let forståelig, er nem at få på, og er ikke ubehagelig på nogen måde, og meget mekanisk lækker. Ja. Og du kan have sådan en lås her, du kan skyde ind over, og så kan du vende den og dreje den og tage den af. Og det er rigtig smart, det er altså irriterende. Man sidder og sætter en bøjemikrofon, så kommer jeg op til, hvad sker der nu? Ja. Så går de sådan her, så sidder den bare der og vender. Nej, man kan ikke løbe op på scenen. Nej, det kan man ikke. Så... Man kan godt. Det kan man godt. Det er ikke så populært. Så, og ligesom Jubels sygt siger, at det var super fedt. Han synes bare, det er lidt dyre. Og det er jo rigtigt nok. De er dyre, men det er også det bedste, du kan få. Men som jeg bare siger, det kan godt være, det er mange penge, men det er faktisk ikke dyre. Og så. Det er ikke ret meget i forhold til en ubåd. Nej. Men det er, kan man ikke sige, det er det ypperste? Det er det ypperste. Ja. Altså, der findes ikke miniatyrmikrofoner, der er federe end det her. Der er basta. Det er det fedeste. Så, og det er ikke kun fordi du sælger dem? Nej, det er det ikke, fordi at det vil kunne spørge hver en film, hvad er det, hvad er det fedeste, ikke? Og jeg har prøvet det der mareridt med forskellige, ikke? Ja, og det ene er sådan en, så mikrofonen bare var der, tager et stykke væk fra, sådan helt væk. Hvor fanden er det hele? Så, så det er så retningsbestemt også, men den er så ikke kommet i retningsbestemt, den er kun i kugle i bøjlen, ikke? Jeg tror det med det, det er det der bedst, ikke? Det er så også lidt svært at styre en front, ikke? Men jeg ved ikke, om der er planer om, at der skal komme en... Ja, der er kommet automix, så er det muligt på automix. Så... Fix it in the automix. Men vi har også en video lige. Ja, jeg har lige en video om den synes jeg næsten, vi skal se, fordi den viser det ret godt. Må vi se her? Nå, jamen, det er også forskellen. Ja, der kan man se forskellen på en 40-60'er og en 60-60'er. Ja. Så der er jo ret stor forskel. Jeg vil nærmest sige, at den er mere end 60% mindre, men det er nok rigtigt, det de siger. Ja, og du, også det sjove, det er, at der er... Ja, det er pænt logoet i gitteret op, og det er jo ikke... Det er jo, altså, grunden til, det er blevet deres logo, det er jo faktisk, fordi det har noget med lyden at gøre. Det er det bedste gitter, man kan få. Ja, lige præcis. Ja. Der er sikkert været meget studie på det, sikkert. Så. Ja, det er det her. Jeg tænker, er du helt klar med videoen? Vi kan da godt køre videoen. Ja, skal vi køre videoen. Vi tager lige her.
Så er vi tilbage igen. Så er vi tilbage igen. Sige nu der. Meget smart, man kan justere også på bredden. Ja. Vi er jo ikke alle sammen samme. Nej, det var den der maskine, man kunne få til at klippe håret. Ja. Hvor folk lige sagde det der med, at jamen, folk har jo ikke samme størrelse hoved. Nej, det får de. Lige nøjagtigt. Ej, super spændende med, ja, med de bitte. De er meget, meget lækre. Og de, ja, får selvfølgelig flere farver i sort. Ja. Og egentlig så vil jeg også godt vise klipsen til, for nu er den så kommet, ja, med i sort, fordi at... når du laver hurtige fjernsynsudsendelser og sådan noget. Hvor skal vi tage den ind på det lille, ja, kamera her? Det er godt, du skal gøre det. Ja, ja. Kan man se den her? Kan man se. Jeg skal den. Det er godt nok svært. Jeg skal den tættere på. De har lavet en rigtig fed klip. Nu sætter jeg lige mikrofonen i, så man lige bedre kan se den faktisk. Jeg har desværre ikke nogen slide med af den. Nej. Men jeg tror, du kan vise det. Ja, jeg kan nemlig vise det, fordi, ja, det handler om, hvem der kommer ind i studiet, og hvordan tøjet det sidder, ja, ja, osv., så vil de gerne kunne vende hurtigt mikrofonen, ja, hurtigt, og der har de simpelthen lavet en klikfunktion, så den har, ja, hvor det kliks hele vejen rundt. Ja, det er jo dejligt. Så man kan vende den lige dejligt, meget, hvad vej man vil, ja, i en god steps, ikke? Helt lille simpel ting. Hvad med klemmen? Det er sådan en, der er svært stadig at få på. Nej, den er faktisk enormt nem at få på. Det vil gøre, du skal bare mikrofonen. Den her, man sidder og klemmer på den der, ikke? Ja, så jeg maser for at få den ned på. Nej, det synes jeg ikke. Nu er jeg også sindssygt stærk. Så. du har petit finger, det har Henrik ikke. Ja, han har ikke petit finger. Den sidder under hans negl. Men det er en ret genial lille klips, den her. Den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Ja, den er også, det er smart. Det er, ja, også noget, man virkelig har brug for. Det er den daglige kontakt med den, når man skal montere sådan noget her, så skal det gå lidt stærkt. Ja, så, præcis. Det er jo værktøj. Det er værktøjet. Ligesom alt andet. Så den er næsten lige så vigtig.